Alle kommer? Ja, det er det, vi har jo ikke haft helt så mange endnu. Det har ikke været så bra. Men når kan vi få depositum tilbake? Det kan I få her, eller også kan I ved havnefoden. Så vi drar klokka i morgen? Ja, jeg har faktisk den i morgen. Ja. Og ellers kan I få det tilbage i havnefoden, så det er bare jo, så det har vi her. Det går nok.